Oh, should I go? Oh, fuck! Damn, den er også gone. Kom nu. Kom, Anton! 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 Fedt. Det er fedt nok. Ah, fuck, han... Ej, hvor er det... Nej! Nej! Jeg trykker på fucking knappen, man! Oh my god! Oh my god! For god. Helvede! Fik du penge? Nej, lige gør lidt. Oh my lord! Ja. Yeah. Malene. Yep, yep. Nice, nice. Det er selvmords sted. Mod dig. Lige over dig. Er det fucking ham, jeg lige har skudt, altså? Om bag hvad? Ham. Herinde, herinde. Er det ikke lige løbet ud? Jeg op på det der tag. Jeg har jo lige løbet ud. Nå. Jeg synes nok, jeg har hørt det. Fuck dig. Kræfter med 130.000. Skal du hjælpe, Gorm? Ja, det skal du. Nej! Nej! Jamen, du har den. Han er ved at rest, han er ved at rest. Han kommer, han kommer, han kommer. Han rester, han har restet sig selv. Jeg kan godt lide, at du lige smider et trophy system. Jeg gider ikke ret rundt med det. Åh, den der, mand. Du er stadig nået bystation.